Carl Frederik Bevort, dobbelt dansk mester. Du vandt enkeltstarten i torsdags, nu har du vundet linjeløbet. Hvordan har du det lige nu? Jamen, jeg er faktisk helt rundt på gulvet. Jeg er virkelig, virkelig, virkelig glad og stolt over, hvad jeg har gjort. Du sagde til mig i torsdags, at det var egentlig fedt at vinde enkeltstarten. Hvordan er det så også at have vundet linjeløbet nu? Jeg vil sige, at enkeltstarten var faktisk der, hvor jeg var næsten allermest overrasket, fordi Gustav, han har været så dominerende, kørt så stærkt. Men at gøre det begge gange, det ved jeg ikke, det gør det bare rigtig stort. Det er ABC, der ender øverst på podiet, både på enkeltstart, og det er selvfølgelig dig, der også ender øverst på podiet her i linjeløbet. Gustav Wang ender toer på enkeltstarten. Prøv lige at beskrive, hvordan det har været i det her par dage på ABC Junior. Ja, men der har været super god stemning, og ja, det hele har bare spillet. Alle har været klar, og det skabte noget godt. Prøv lige at sætte nogle ord på løbet derude i dag. Her i målområdet fik jeg at vide, at det blev splittet i atomer. Hvordan oplevede du det derude? Ja, altså halvdelen af den her målomgang, den var super teknisk. Var meget nærmest en gadeløbsagtig. Men den var virkelig, virkelig hård efter så langt et løb, på grund af alle de accelerationer rundt i svingene. Så til sidst var folk bare udmarvede og trætte. Og i forhold til jeres taktik på ABC, hvordan synes du, I lykkedes med det? Det synes jeg helt klart, vi lykkedes godt med. Vi havde nogen, der også forsøgte at komme afsted i starten, og det gjorde de også. Og vi havde nogen, der skulle køre lidt længere ude, og jeg havde en mere eller mindre beskyttet rolle. Ja, det endte med at virke. Og så selve vejrforholdene. Altså, det har været en lille smule blæsende de her dage, også i dag. Hvordan oplevede du det ude på ruten? Vinden spillede ikke så stor en rolle i dag. Der var faktisk helt sidevind ude på hovedvejen, ja. Men den endte med, at det var for let at lægge på hjul, og vi kunne ikke rigtig bruge den til noget. Men det var rart, at det blev lidt overskyet til sidst, fordi det var satme varmt. Her til sidst, Carl Frederik. Du melder dig ind på en liste nu over vinder hos linjeløbet her i junior med Mathieu Brachiel, Lasse Norman Hansen. Altså, prøv lige at sætte nogle ord på, hvad det vil sige at komme på sådan en liste. Det er jo helt vildt. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er super glad. Ja. Tusind tak. Tillykke med sejren. Tak. Tusind tak.